Det er for mig en vældig stor glæde at kunne stå her i dag og præsentere dette. Og jeg hedder jo Kasper Hanke, og jeg har sammen med Higge Gunnarsen, som sidder her, æren af at lede det her CIBI-projekt, udviklingen af droneinfrastrukturen, sammen med den fantastiske gængen, som CIBI er. Vi er rundt 40 mennesker involveret på ulike kompetencer og ulike institutioner. Og det, der vil se, det er bare nogle af de, som skal snakke mere i dag. Men som sagt, så er det en vældig god og kompetent gæng, og det har været en stor fornøjelse. Og er fremdeles. Godt. CIBI, en national forskningsinfrastruktur, som klinger det norske navnet, Norsk Infrastruktur for Dronebaseret Forskning. Vigtig for Forskningsrådet, som finansierer kartlægning, som er en essentiel del, og overvågning i kystzonen, som er en applikation, som kommer af det, vi udvikler. I bund og grund er CIBI en værktøjskasse. En kasse fuld af droner, avancerede high-end sensorer, som er bygget sammen på nye motorer. Og som vi har bygget sammen for dette derude, for institutionerne, som er involveret så klart, men også dette derude, som er interesseret i at bruge det til forskning, til kartlægning, til overvågning, og alle typer aktiviteter, hvor dronedata kan bidrage til mere værdi. Institutionerne, som er involveret i CIBI, er listet op hernede, som jeg så i starten, Niva er leder, og så er jo tæt samarbejde mellem hele konsortiet, NINA, NTNU, Norsk Regnecentral, Havforskningsinstituttet Grit Arendal, og så har CIBI 2 industripartnere, som er TiPoint og Spectrofly. Alle, med undtag af Havforskningsinstituttet, er repræsenteret i dag. De kunne desværre ikke er på felt. Og ellers så er det jo bare minklen og pauserne er der og snakke med de ulike kompetencer. Vi starter CIBI i 2020 og er snart på vej ind i den næste fase, driftfasen. Budgettet på CIBI har været, der er 60 millioner, og til det går hele en end-to-end infrastruktur fra droner til produkt. Før jeg går videre med det praktiske, så har jeg lyst at fortælle dig lidt grann, hvorfor vi starter dette arbejde. Vældig kort, Christoffer har været inde på det. Planeten er i trouble. Vi snakker politisk sprog, en tredobbelt global crisis, klimaændringer, tab af biologisk mangfold og forurensning. Det gælder i stor grad kystzonen. Det er estimeret af 75%, 75% af verdens befolkning forventes at bo i kystzonen. Den kommer her. Allerede i næste år. De økosystemer, der er der, står for 90% af verdens fiskerier og størstedelen uden sammenligning af biologisk produktion. 86% af de europæiske kystsystemer er samtidig klassificeret som i dårlig økologisk tilstand. Nej, det er langt. Men så helt lidt længere. Det her nu, det er ikke så glæs. Så helt konkret, så trænger vi værktøjer til at gøre noget med denne situation. Vi har oplagt værktøjer fra før. Det er disse, kort fortalt, og en række andre. Men i store hovedlinjer, så er der jo satellitovervågning helt uundværlig. Men den slider med opløsninger på meter, 10 meter skala og er begrænset af skydække og besøgstid. Med det mener jeg, hvor ofte den flyver henover eller kommer hen over et spot. Skydække er et stort issue i et land som Norge og på hele den nordlige og den sørlige halvkugle sådan set. Så har vi forskningsskib, fantastisk effektive, også på meteroplysning på en god dag, men de går ikke grundere end 10 meter.
roughly set. Så er de ganske dyre og har et højt CO2-aftryk. Så har vi småbåde og den type indsamling, det giver også en meteropløsning ofte. Det giver punktdata, som kan være utrolig værdifulde, men det er tidskrævende job. Og så har vi den type hard dykking. Det kan give centimeteropløsning på et eller andet, men det giver jo sig selv, at det er en ganske begrænset rummelig omfang. Så er det blevet ganske dyrt. Der kommer en droner. Ikke til at erstatte noget af dette, men som en komplementerende platform. Dette er utrolig værdifulde værktøj, som vi har udvikler, men droner kan bidrage med noget andet og noget mere. Droner kan bidrage med ultrahøjopløselige data på centimeterskala, subcentimeter, hvis vi virkelig vil. Det kan give helt dækkende og repeterbare dataindsamling gennem præprogrammerede flyvninger. Det kan fly, når vi vil og hvor vi vil, for eksempel under skydække i ulike højder. Og så gør det muligt at bruge automatiserede og kunstig intelligens, KI-baserede billedanalyser og skyddeling, blandt andet fordi det er digitale data med en gang. Så er det en teknik, som ikke egner sig overalt. Den er ideel for grundområder. Men blandt andet noget af det arbejde, som ligger hardt, viser, at på en god dag, så kan vi kartlægge for eksempel tarskog ned til 10 meters dyb. Altså CB. Målsætningen var at etablere et nationalt center for dronebaserede tjenester til brug i kyst og vandforskning, kartlægning og miljøovervågning. Resultatet er jo more or less, at vi i dag står med en udviklet, kostnadseffektiv værktøjskasse for miljøovervågning, for kartlægning, for forskning, ved brug af droner, kunstig intelligens og sygebaseret datadeling og processering. Jeg har lyst til at vise en kort video, som i ord og billeder fortæller, hvad CB er. Den tager 2 minutter. The Norwegian coastline is more than 100,000 kilometers long. Here is where people live and enjoy the marine environment, and where industry and society interact. Society urgently needs better infrastructure to map and monitor where land meets the sea, so we can better understand environmental changes, assess climate impacts, and manage the consequences of human activities. CB is a cross-disciplinary project that aims to build a research infrastructure with the aim to provide drone services to research and mapping and monitoring authorities. What does CB include? Detailed adaptive planning of field campaigns, expert drone operators with state-of-the-art drone and sensor technology, collecting drone images of and data on vital marine species and coastal habitats, processing using machine learning and cloud infrastructure, visualizing and interpreting the results, and delivering decision support for coastal management. CB cooperates with drone and sensor-related companies and provides research opportunities for students. The team of CB makes something possible that no one has done before. Combining the knowledge and the end users in marine biology, knowing what the management authorities know, and in close collaborations with engineers and computer scientists, putting all their expertise together is really a key point to develop a novel toolbox. Visit www.cb.no for more information and to get in touch with the CB experts. CB, the Norwegian infrastructure for drone-based research, mapping, and monitoring in the coastal zone. Der er spørgsmålet, hvad er så CB? Hvad er der inde i værktøjskassen? Og skal jeg sige lidt om nu, og så får det der mere svar i løbet af dagen. Der er inde i CB en række droner og andet high-tech udstyr og low-tech. For den så skyld, vi har lidt med i dag. Der står en fastvinge V12-drone DART, som vi kalder EVO,
med noget RGB og noget multispec-sensor under og en rød lidar. Og der står en rotordrone, der har et foran med en grøn lidar på. Som er noget af det, som indeholder. CBE indeholder også ekspertise tilknyttet til ulike fagmiljøer. Og kanskje her er det virkelig et sted, hvor der adskiller CBE fra mange andre droneoperatører i hvert fald. Fordi det består af forskere og ekspertise fra alle de her ulike institutioner sat sammen. Og det giver produktmuligheder. Så består CBE af en platform for datalagring og deling. Et stort issue i dagens håndtering og management, at vi får de data, som er tilgængelige ydt. Og den QR-kode, der giver en adgang til CBE's database, som ligger åbent ytte. CBE består af en AI-baseret billedprocesseringsengine indeni, og det består af en række autogenererede produkter, blandt andet naturtypekart, tælling af søfugl, der kan bruges til populationsestimering og mye andet, alger og blomstringer, som jeg viste i start, og tælling af pattedyr og mye andet. Så kort opsummeret, så er flyvende droner et nyt værktøj inden akvatisk forskning, kortlægning og miljøovervågning, kombineret med sensorteknologi, maskinlæring, datavisualisering, giver det kostnadseffektive løsninger og nye perspektiver. Vi ser noget andet end det, vi har set før, når vi kommer op i luften, får nogle andre muligheder, kan se ting, spørge, sætte stille nye spørgsmål. CBE tilbyder en topmoderne infrastruktur, det tør jeg godt sige med hånden på hjertet, med nye løsninger for forskning og forvaltning, inden kysthabitater, bestandsestimering og klima- og miljøpåvirkning og mye andet. Og så er der vældig mye, som vi ikke jobber med, og som vi ikke har gjort noget med, men som man kan gøre med det samme hardware og de samme muligheder. Og vi samarbejder vældig gerne. CBE er for data og for Forsknings-Norge og Forvaltnings-Norge skal ytterligere blive brugt. Vældig mye i boks. Vi jobber fremdeles med noget, men vi diskuterer vældig gerne nye idéer og nye applikationer. Det er, hvad jeg vil sige, sådan overordnet set. Og så kan jeg bare slutte af med at sige god fornøjelse med resten af programmet og alle detaljerne, der kommer.